Real Dania er en forening, der arbejder for at skabe livskvalitet for alle gennem det byggede miljø. Hvor livskvalitet, atmosfære, pejlemærker og tillid hver især er essentielle for, at vi kan trives som individer og i fællesskabet. Her er vores tanker om livskvalitet. Hvis vi siger, her befinder vi os godt, så er det nærliggende at forstå det som et udsagn om et sted med livskvalitet. Stedet kan være en skov, på stranden, i landskabet eller et bygget miljø. Et hus, en plads, et køkken, et palads, en bydel, en banegård. Her kan vi mærke efter, hvordan vi befinder os. Og det kan vi, fordi vi lever. Ellers kunne vi jo ikke mærke noget. Mærker vi, at vi har det godt, så er der gode grunde til at kalde det livskvalitet. Livskvalitet er så ikke noget, vi måler objektivt derude. Vi mærker den hos os selv, når vi med hele kroppen sanser omgivelserne, og de berører os følelsesmæssigt. At befinde sig er et godt udtryk. Det skildrer både, hvor vi er og hvordan vi har det. Real Dania vil også fremme livskvaliteten for alle. Det er jo ikke sikkert, at vi alle føler, at et bestemt sted er et godt sted at være. Nogle befinder sig skidt, og andre befinder sig godt. Nogle vil have stedet lavet om, andre vil bestemt ikke. Den slags strid hører aldrig op. Nogle har det fint på baren, mens andre nyder livet i biblioteket ved siden af. Vi føler, vi hører til, vi føler os hørt, og set af andre, som ligner os, når vi netop er i de rette omgivelser. Der er resonans mellem os og stedet. Men opgaven er jo, at vi også føler os set og hørt af dem, der ikke ligner os. Så for alle kan også hentyde til, at vi lever vores forskellige livskvaliteter de samme steder. Det kan være livskvalitet for børn, for døende, for godsejere. Der ligger altså mere i det. Livskvalitet for alle betyder også den mangfoldighed, at vi befinder os godt sammen med andre de samme steder, selvom vi er forskellige. Så vi på byens pladser, i parken eller i svømmehallen oplever tilhøret og resonansen. Men det kan altså kun lykkes, hvis stederne er indrettet for alle. Livskvalitet gennem det byggede miljø handler således om at skabe omgivelser, der peger i retninger, som er for alle. Man kan, gennem det byggede miljø, fremme livskvalitet for alle.